hamvatanere, kære alle danske venner, som er samlet her i dag. Og tak fordi I er her for at støtte Iran og iranerne i deres kamp mod præstestyret. Mens vi er samlet her i disse øjeblik, er iranere i Iran, de iranske unge på gaderne i Iran, med deres liv som indsats. De har ingen skyder eller våben til at forsvare sig. Men det de har, er noget meget stærkere. De har deres ideologi, deres viden om ret og uret, deres trang til demokrati og livsstilen, deres vanvittige mod og ikke mindst deres sammenhold. I 43 år har iranerne oplevet undertrykkelse, utryghed, blevet fængslet, blevet fanget og tortureret for at have en mening. Bare for at have en mening. De er blevet hængt, fordi de har sagt deres mening. Og lige nu sidder der tusindvis af de unge, iranske unge i fængslerne og bliver tortureret eller slået ihjel, bare fordi de ønsker at leve et normalt liv, som alle andre unge mennesker i mange andre lande. Men jeg er også overrasket over den manglende interesse for denne nyhed, for denne bevægelse i Iran. Hos danske medier, hos politikere, hos danske politikere, Christiansborg-politikere. Velvidende, alle ved det, at præstestyret brutalt er i gang med at slå ubevæbnet folk ihjel. Langt de fleste af dem er unge under 18 år, som blev slået ihjel i disse dage. Mahsa Amini var blandt de ældste af dem. Styret er kriminelt i Iran. Styret skal fordømmes og skal forfølges. Men kære mine iranske venner, danske venner og hamvatanere, i dag for første gang i 43 år, folk fra Teheran, Shiraz, Karaj, Shomal, Mashhad, Tabriz, Kermanshah, Baluchistan, Qom, Isfahan, Abadan og mange, mange flere. Sanandaj! Sakres, er der flere byer? Zahedan, Resht, Babul, Mahabad, selvfølgelig. Ja, og mange, mange, mange flere, som vi kan bare stå og sige det. Heldigvis Iran er så stort og indeholder rigtig mange byer. Men nu kom jeg væk fra med, hvor jeg var henne. Ja. Nå ja. Men, og de kommer fra mange byer. De står sammen for at bekæmpe uret. De står sammen side om side for deres Iran, for vores Iran. Så kære venner, kære hamvatanere, lad os sammen være deres stemme og fortælle omverdenen om iranernes og iranske fantastiske kamp mod præstestyret. Så vil jeg sige, jeg er 53 år, har aldrig nogensinde i mit liv tænkt på at skulle tatovere mig. Tatovering, der var ikke noget for mig.
Men den her sag er så stærk, det er så stort. Og det betyder så meget for mig, som jeg ved, det betyder så meget for jer andre. Så i går, i forgårs, var jeg ud og tatoverede Zan Zendegi Ozadi. Thank you.